Vi fylder den lige op, og så kører vi. Klokken den er 7:25 om morgenen. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor jeg skulle mene, at det giver selv. Og så skal vi til Odense i dag. Det har pisset ned hele natten. Men det gør mig ikke så meget, fordi der var ligesom blevet varslet, der skulle pisse ned hele dagen. Og det bliver også lidt koldere i dag, end det har været mange af de andre dage. Vi har været helt op på 28-29 grader for 2 dage siden. I dag er det tirsdag, og i søndags og i lørdags havde vi jo kraftedet med 27-28 grader. Og i dag får vi vist maks 16. Så det er helt perfekt. Og så kører jeg til Odense med den her. Og der skal helst gerne være et godt stykke tid inden klokken 10. Fordi, og så skal jeg kunne stille den her og gå hen til, hvor den der forpulede Flixbus, den så kører fra. Og det tager i hvert fald 20 minutter at gå derhen. Så skal vi ikke se, om vi kan komme til Odense på lige under 2 timer. Det mener Google Maps altså godt, man kan lovligt. Jeg havde lige troet, at al den regn i nat, det ligesom skulle betyde, at jeg skulle slippe for det på turen. Men det ved jeg ikke, om vi kan se på GoPro. Men det kan vi ikke. Men nu kommer der regn alligevel. Det drøbbede i hvert fald lige en lille smule. Det er så rimelig hjernet lidt drukket ud der. Nå, men der er jo så mange fede ting på den her motorcykel. Og jeg har ikke fået brugt dem alle sammen faktisk. Fordi den har elektronisk affjedring. Og det kan se nede i bunden af skærmen hernede. Der er der modes og power og traction control og affjedringsniveau. Så kan man gå ind i menuen og se, nu er vi f.eks. i mode A. Som egentlig skal på den, hvor der er mindst indgriben og den hårdeste affjedring eller den blødeste, eller så hvad man nu lige synes, man er til, ikke? Men 236.000 for sådan en MT10 SP her. 160 hestekræfter. Der er fartpilot på. Der er faktisk ret god vindafskærmning. Nu kørte jeg min egen Z900 hjem i går fra værkstedet. Og da jeg kørte 150 på den, der blæste en del mere, og det var underkøbet ind i en skov. Eller der var træer omkring mig, så der var læ, end det er på den her. Så det kan være, at jeg skal prøve at kigge på en vindskærm til min, men for helvede, og den her har selvfølgelig også quick shift. Lad os sætte farpiloten her på, bum. Og så ser vi 125, og så kører vi om. Nå, det bliver så sådan her alligevel. Sådan har det været den sidste halve time. Så det er super. Ja. Nå. Odense. 67 km. Jeg er lige holdt ind på en resteplads her. 30 minutters kørsel fra Odense. Jeg skal ind og stille den nemlig. Og som I kan se på sædet til telefonen, så begynder det at regne. Og det er sådan ret gråt. Og som I så lige før, så er det regnet det meste af turen. Tusind tak til Yamaha Danmark for at lade mig låne den her. Tak til Claus. Tak Claus. Det var en fed oplevelse. Jeg har passet rigtig godt på den og vasket den, som var det min egen baby. Nå. Lad os køre ind til Odense. Og så pisser det ned, du. Det er sådan set meget hyggeligt. Nå, nu skinner med det. Lad os komme på motorvejen. Så er vi ankommet. Det er meget tæt på, at det blev så er vi. Nå, jamen, ja, det var fordi jeg snakkede om 2 timer. Det skulle lige der, så. Og jeg holdt jo lige en 12 minutters pause på motorvejen. Så må vi ind og se, hvor de vil have den hen. Nå, tak for denne gang. Nu ved jeg godt, det er en af de dyre bikes igen. Men hvis I skal se sådan noget en anden gang, så smid lidt like. Så må vi se, om vi skal tage ned og besøge broen Larsen her igen for noget andet. Det må vi se på. Jeg takker jer herfra. Vi ses.